kan du se noget om, altså om der går nogen inde i huset, eller? Der er nedrullede gardiner, kan jeg se. Der ser ret dødt ud. Ja, okay. Men det vil sige, formentlig, altså ham, som du så kom ind i huset, han alt andet ligesom, og han stadig være der. Fordi jeg tænker på, om, altså, om jeg i virkeligheden ikke skulle gå derind og banke på. Og så simpelthen bare finde ud af, om det er ham. Nej. Hey. Nu går jeg ned og banker på og ser, hvem der er der, hvis der altså er nogen i huset. Og så tager jeg også et brev med og smider i postkassen, hvor jeg fortæller Homan Kobani, at jeg stadig rigtig gerne vil tale med ham. Hej. Hej. Mit navn er Søren Kvist. Jeg kommer fra det program, der hedder Svindlerjagt. Det var ikke Homan Kobani, der holdt til på adressen, og desværre heller ikke hans kone. Tværtimod så viste det sig faktisk at være hans far, som bor der. Faren fortæller, at, ja, at han har mistet forbindelsen til sin søn for 3-4 måneder siden. De ville tage til Canada og så muligvis til Iran derefter. Men altså, faren påstår, at han ikke kan hjælpe os videre med, hvor Homan Kobani han er. Så meget tyder altså på, at vores jagt på Homan Kobani, den slutter her. Jeg har efterfølgende været i kontakt med Østjyllands Politi, som fortæller, at Homan Kobani nu er efterlyst på en europæisk arrestordre for fejlbehandling og bedrageri og skyldnersvig for et stort millionbeløb. Jeg holder naturligvis fortsat øje med Homan Kobani,